Husk at like alle mine filmhunde på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det. Ja, det var jeg. Er han på ferie? Hvorfor endte alle varerne så hjemme hos mig? Hvad? Ja. Jeg tog det med tilbage til landsbyen for ham. Og hvem skal nu bringe dem ud, hvis han Grimdal er på ferie? Bukke. Nå, tror du, han vil gøre det, kære ven? Bukke, har du set noget til min salat? Ikke med mindre du har set en trækvogn komme denne vej. Jeg vil ikke have en trækvogn. Jeg vil have min salat. Og jeg vil have min kage. Der er du, Bukke. Hvordan går det med udbringningen? Udbringning? Dylan kan forklare. Skal jeg forstå det sådan, at det er Dylan, der skal komme med min salat? Nej, det er sgu Bukke. Og fordi han var alt for doven til at gøre det selv, overlod han det til Dylan. Er det ikke rigtigt, Bukke? Nej. Husk at like alle mine film ude på YouTube lige nu, når I får tid til det. Og det er meget vigtigt, at I husker at like alle mine film ude på YouTube med det samme. Det er bare om at få det gjort lige med det samme. Mange tak. Særlig berømmelse. Ui.